sammen. Jeg vil vise jer min nejlaksamling. Collection, hvad man nu lige vil sige. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg har 9 lige her. Jeg har en til, men jeg kan ikke finde den, og det er min yndlingsnejlak. Den første, jeg vil vise jer, er den, jeg har på lige nu. Hvis jeg overhovedet kan se det. Ej, okay. Det kan jeg nok ikke. Den er nær. Det er den her. I kan ikke engang se det. Nej, det kan jeg ikke. Den hedder Resist and Shine fra Lotte Paris, og det er en nummer 7. Det er faktisk en, der står. Det var, vi stopper over. Ja, og den så sådan her ud. Fra Lotte Paris, og det er den, jeg har fået lige nu. Og så har jeg en, der minder lidt om den, men den er fra Oriflame. Ja, og den hedder Cherry Garden. Ja, den hedder Cherry Garden. Den er også enormt flot. Den er lidt ligesom den her, men den er lidt sådan lidt mørkere i det. Og så har jeg en rigtig, rigtig flot rød en her. Der står Salon System Color with Ceramic. Og her står det. Den hedder Berry Crush. Kan jeg se det? Nej, jeg kan ikke engang se det. Jo, okay det. Nej. Jeg skriver det hernede i beskrivelsesboksen. Og så har jeg en fra Pieces. Og den hedder, og det er sådan en rigtig flot brun en. Den er jeg faktisk rigtig glad for. Den har faktisk ikke engang noget navn, tror jeg. Nej, det er den her, der kan have noget navn. Men den er brun. Sådan lidt gråbrun i det. Det kan jeg ikke engang se, men okay. Og det eneste, jeg ikke er helt tilfreds med faktisk, det er det her låg. Fordi den er meget svær at holde i sine fingre i længere tid, når det er sådan, du smører det på. Men jeg har også en rigtig flot sort en her fra H&M. Den er bare helt normalt sort, og den er rigtig blank, og den hedder Manhunter, tror jeg. Jo, Manhunter. Det kan jeg ikke se. Mit kamera er ret dårligt. Det er ikke mit eget, det her. Jeg har godt nok en MacBook Pro. Men den er godt nok lige til reparation, fordi at der er noget galt med tastaturet. Og så har jeg en rigtig, rigtig lækker lyserød, sådan pink, fra Maybelline New York. Den hedder Express Finish. Det er gået ret af, så jeg kan ikke helt se, hvad der står, så der er egentlig ikke noget mening, jeg viser jer, hvis jeg engang ser, hvad der står. Og det er et lidt underligt navn, det her. Jeg tror, jeg ikke kan udtale det. Den hedder Fuchsia eller sådan noget. Og så har jeg den her. Den er også helt pink, sådan rigtig lækker sommerpink. Og den hedder, hvad hedder den? Den hedder, ja, Coton München. Og den er fra, lad mig se, Colors for You. Ja. Jeg har også engang haft nogle for Depend, men jeg synes bare ikke, de holder så godt. Faktisk det er ikke særlig god kvalitet. Og så har jeg 2 andre. Den her, den er sådan lidt fransk manikyre-agtig. Fra London. Den er rigtig, rigtig flot. Den har jeg faktisk på indenunder her. Fordi det giver ekstra hold. Ja. Og den her har den egentlig en bestemt farve. Det tror jeg ikke, den har, men kan så kigge. Jo, French Rose. Det står der helt nederst. Jeg kan ikke engang se det. Nej, det kan jeg ikke. Men I kan se det store French Manicure. Og som jeg lægger ovenpå, hver gang jeg har liner på, når det er tørt, så lægger jeg den her på. Fordi det giver ligesom bare lidt det ekstra shine. Og
faktisk. Der står også, den er fra Maybelline New York. Salon Manicure, Protecting Base, Fix and Protect Nails. Så ja, den er jeg rigtig glad for. Og så har jeg faktisk også en Depend Lilac, en sådan en grøn en med cracked effect. Og jeg kan ikke lide cracked. Nu ved det som om jeg sidder og snakker om stoffer. Jeg har allerede snakket 5 minutter. Jeg skal nok skynde mig. Men jeg kan ikke lide cracked effect. Jeg vil helst have sådan en blank nejlak. Ikke blank, men sådan glat og fin og ja. Den her, den er helt vild med. Jeg elsker den her. Og som sagt, den jeg havde på lige nu, det var den her fra L'Oréal Paris. Ja. Og guldet. Det var sådan her, det var lidt lågen. Den anden kommer bare af. Så nu til at åbne den. Den her måde. Så, ja. Men jeg elsker blanke nejlakker. Jeg ønsker mig meget sådan blå og grønne og alt sådan noget. Altså nejlakken. Men det var min nejlaksamling. Og det står altså her. Ha' en rigtig god aften, og selvfølgelig god jul, når vi kommer dertil i morgen. Yay! Jeg glæder mig helt vildt. Forresten, jeg har faktisk set en af de julegaver, jeg får. Jeg skulle have fået PC-spil af Sims 3 Pets, altså til PC til en computer, men jeg kom til at se den, inden min mor har pakket den ind med, at det var altså til PS2, og det gider vi jo kende, når vi ikke har nogen PS2, men nej. Men tanken tæller, og jeg ved, at så får jeg et varmt PC-spil i stedet for. Så det er det gode ved det. Og jeg er ret sikker på, at jeg får en mobil. Det er den der Sony Ericsson Touch Ray, tror jeg den var. Ja, jeg er ret sikker på, at den hedder Ray. Eller så noget ark. Nej, den hedder Ray. Det gør den. Det gør den faktisk. I guld eller hvid. Men tak fordi I gad at se med. Thumbs up og abonner og alt det der. Og kommenter gerne på en tid nu. 7 minutter. Okay, jeg slår den af nu. Hej.